dronningen her, den kan man lave om til en konge. Goddag derude, Brise her. Skal lige have rettet håret her, og velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til en lidt anderledes video end normal, for i dag, der kommer I til at lære mig lidt bedre at kende. For jeg vil fortælle jer nogle ting, som I ikke vidste om mig. Jeg vil ikke bare sidde her i sofaen, jeg kommer også til at sidde her i sofaen, men jeg vil også ud og vise jer nogle ting, som I nok ikke vidste om mig. Så nu kommer der en masse ting, I ikke vidste. Noget I nok heller ikke vidste om mig, det er faktisk, at da jeg var 10-12 år, eller indtil jeg var 10-12 år, der kunne jeg ikke kende forskel på vristen og på ydersiden. Altså et vristspark og et ydersidespark. Så jeg sparkede altid med ydersiden. Jeg troede ydersiden var et vristspark. Så jeg blev faktisk halvt god til at sparke med ydersiden. Og det var først da jeg var 10-12 år, der var en der sagde til mig, hvorfor jeg altid sparkede med ydersiden. Jeg kunne ikke forstå hvad han mente. Jeg troede jeg sparkede med vristen. Jeg troede jeg sparkede som alle de andre. Men det gjorde jeg faktisk ikke. Hvis I ikke kan forskel på et vristspark og et ydersidespark, så ydersiden det er hvor du bruger ydersiden. Det vil sige du sparker herudad. Og vristsparket så sparker også herinde. Så er der i hvert fald ikke nogen tvivl om, hvad det er, jeg mener. Det var faktisk lidt vildt, at der skulle gå så mange år, før der var nogen, der turde eller faktisk bare sagde til mig, at jeg sparkede forkert. Det er jo ikke forkert, kan man sige. Man kan jo sagtens sparke med ydersiden, men man kan få meget mere fart på med en vrist. Hvis I kender Ricardo Quaresma fra Portugal, han lavede også et fantastisk mål under VM, hvor han scorede den op i et langt hjørne. Quaresma goes again. Et drømmemål af Quaresma, selvom Ronaldo han vist nok lavede resten af Portugals mål. Men et fantastisk mål, og det var faktisk sådan jeg sparkede dengang jeg var yngre. Nu vil jeg lige stille kamera, så vil jeg lige prøve at tabe og spark. Quaresma, så ved I det. Da jeg var yngre, der sparkede jeg altså med et ydersidespark og ikke et vristspark. Så det har haft sin fordel i dag. Nu kan jeg både sparke med vristen og med ydersiden. Dog så har jeg ikke trænet ydersidespark i de rigtig mange år. Jeg gør det kun en gang imellem. Så hvis jeg lige træner det et par uger, så ved jeg, så vil jeg blive rigtig, rigtig god til det igen. Noget I nok heller ikke vidste, det er, at jeg faktisk har været med i en Counter-Strike-klan. Det vil sige en gruppe, som spillede Counter-Strike hver eneste dag. Det vil sige, førhen, da jeg var yngre, når jeg havde været til fodbold, så kom jeg hjem, så spillede jeg Counter-Strike i flere timer. Noget I nok heller ikke vidste, det var, at første gang jeg lavede et rigtigt hovedspring, eller jeg ved ikke om jeg gør det rigtigt nu, men første gang jeg lavede et hovedspring, hvor jeg tænkte, nu har jeg rent faktisk gjort det, der var jeg faktisk 20 år. Så som 20-årig, der lærte jeg faktisk at lave mit første hovedspring. Inden da, der blev det til sådan nogle halve maveplaskere. Hvor jeg nærmest bare hoppede ud og landede lige på maven. Jeg turde ikke gå hele vejen, for jeg var bange for at slå mig, selvom det var rent faktisk, hvad det jeg gjorde. Jeg slog mig hver gang, jeg lavede maveplasker. Og en baglæns salto, det var noget, jeg lærte sidste år. Selvom en baglæns salto, den stadig er meget elendig. Jeg hoppede det. Altså, jeg må nok stadig erkende, at jeg nok er dårlig til alt med vand. Jeg hopper egentlig bare. Jeg kommer derned med hovedet først, og hænderne først, og ikke maven, så det er vel et halvt hovedspring. Baglæns salto, nogle gange så en god, andre gange så bliver det sådan en halv skrue. Men nå, det var det. Så ved I det, som 20-årig, der lærte jeg altså at komme ned med hovedet først. Noget I nok heller ikke vidste, det er faktisk, at jeg er student. Jeg har gået 3 år på handelsskolen nede i Haderslev. Det vil sige, der hvor sønderjyske de spiller. De spiller i Haderslev. Og jeg har faktisk en studenterhue, som er gået i stykker hernede. Den kan ikke rigtig spændes. Det var altså i 2010, at jeg gik ud af handelsskolen. Har I nogensinde set en student kan lave nogle tricks med fodbold? Eller så ser I det i dag. Jeg havde ikke lige så meget varme i benene, så jeg kunne ikke lave noget, der var meget vildere lige nu. Så skal jeg til at varme op. Men det gider jeg ikke, for jeg gider ikke rende rundt og lege en student. Men jeg er ikke studerende mere. Det var jeg engang. Inden jeg går videre, så vil jeg faktisk sige, at man kan stemme til Guldtuben nu. Så hvis I synes, jeg fortjener at vinde noget til Guldtuben, eller i hvert fald bare blive nomineret, så vil jeg sætte stor pris på, hvis I gad at gå ned i beskrivelsen. Der ligger et link til, hvor I kan stemme. Noget I nok slet ikke vidste, det er faktisk, at på det her billede, det er sådan et talenthold. Jeg ved ikke, hvad det hedder den dag i dag, men dengang jeg var yngre, inden man kom på landsholdet, ungdomslandsholdet, jamen, så havde man de her talenthold, og her sidder jeg faktisk hernede. Men lige heroppe bagved, der sidder faktisk Martin Braithwaite fra det danske landshold. Plus, han i dag har nummer 11.
Det har jeg også på futsal-landsholdet. Så det er egentlig en meget sjov historie. Vi har spillet sammen på det her regionshold, og vi har spillet rigtig mange gange imod hinanden. Han spillede i Esbjerg, og jeg spillede i Sønderjyske. Men prøv lige at se, hvor lille jeg er. Jeg ligner bare sådan en helt lille gut. Jeg var den mindste på holdet. Og så har vi Martin Braithwaite heroppe, som er lidt større og har et lidt anderledes hår end den dag i dag. Han havde virkelig noget stort hår. Og jeg kan faktisk huske, lige da jeg kom til Sønderjyske, det var faktisk min første kamp i Sønderjyske trøjen som ungdomsspiller. Men min allerførste kamp for Sønderjyske, det var mod Selin Gulager. Og det er faktisk der Martin Braithwaite han kommer fra. Så inden han kom til EFB, til Esbjerg, så spillede han i den klub, der hedder Selin Gulager. Og allerede der kunne man godt se, at han havde potentiale til at blive rigtig, rigtig god. Men jeg starter ude, og så kommer jeg ind, og der er en halv time tilbage af kampen. Jeg kommer ind som angriber. På det tidspunkt, der spillede jeg midt-midt. Men jeg kommer ind som angriber, og når nærmest ikke engang rører bolden, så har jeg faktisk scoret et pisse godt mål. Men også et pisse heldigt mål. For jeg rammer den rigtig godt, og den sidder faktisk helt op i krydset. Pisse heldigt. Det indrømmer jeg gerne. Pisse heldigt. Men Martin Braithwaite, han var faktisk medvirkende i den her situation. Han spillede ikke midterforsvar i kampen, men lige på det tidspunkt, der var han nede. Som om han nærmest spillede midterforsvar. Jeg tror bare, at de lige havde rykket rundt, fordi der havde været et angreb, og han var langt tilbage. Så han modtager bolden af målmanden, hvor Martin Braithwaite så spiller den tilbage til en af sine spillere, som så får en rigtig dårlig berøring. Og der kommer jeg så ind i billedet. Jeg snupper bolden, tager et træk, og så sparker jeg egentlig bare op i venstre kryds. Lige der. Lige der. Martin Braithwaite, han modtog bolden af målmanden her. Så forestil jer, bolden kommer trillende her. Hen til Braithwaite, han stopper den. Spiller den derover. Den anden spiller, altså midterforsvaren, han modtager den her. Får en dårlig berøring, så bolden flyver ind i banen. Hvor jeg så kommer løbende lige pludselig. Tager et træk. Og sparker den så derover. Den sad faktisk bedre i kampen. Der sad den faktisk helt op i krydset. Noget I nok heller ikke vidste, det er, at jeg har faktisk været god til at lave korttricks. Da jeg var yngre, der kunne jeg godt lide at lave korttricks. Jeg kunne lide at lave tricks med fodbold, men jeg kunne også lide at lave korttricks. Jeg søgte rigtig meget på nettet efter korttricks, og jeg ville gerne blive bedre og bedre. Jeg ville lære flere og flere korttricks, og jeg kunne faktisk en del lige pludselig. Jeg har glemt nogle af dem den dag i dag, men der er der stadig et par stykker, jeg kan endnu. For eksempel så har du dronningen her. Den kan man lave om til en konge. Kan I se kongen? Men hvor er dronningen? Ingen ved det. Klar til at se endnu et kort trick her. Blander lige kortene lidt her. Kan også lave et lille shuffle her. Bum bum bum. Nu skal I bare se her. Nu kommer jeg til at lave 6 bunker til jer. I behøver ikke tænke så meget. Jeg laver 6 bunker til jer nu. Okay? Bum. 6 bunker, og de her kort, de bliver jeres. Nu kan I jo ikke selv pege derude, men så er det så, at I får lov til at tage 3 bunker. Nu tager jeg bare 3 tilfældige bunker. Og det, det skal sige sig, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvilke nogen I tager. Om I tager de tre, eller I blander dem. Så nu tager vi bare den, og så tager vi den der. Og de her kort, de bliver så jeres. Så nu har I alle de her kort. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager de 3 bunker her. Vender dem om. Og nu har I så lidt for mange kort på hånden. Så nu smider jeg 10 af jeres kort væk. Kan I se det her? Så lægger vi dem her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum. Så har I en masse kort tilbage. Hvor mange der er, hvilke kort der er, det aner jeg faktisk ikke. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Så skal der så peges på 2 bunker. Og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for nogen der bliver peget på. Om det så er de to, eller de to, eller de to. Så vi tager bare de 2 yder. Så ser det fedt ud, at der er kort tilbage i midten. Så tager vi de 2. Så tager man 5 plus 7, det giver 12, så smider vi 12 væk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Bum bum, over til de andre, som ligger her, det er alle de andre kort. Det, der så er det vilde ved det her korttrick, det er, at nu sidder du tilbage med de her kort, og I kan se, hvad for nogle det er, men det er faktisk fuldstændig ligegyldigt, fordi at det, der er tricket ved det her, det er, at der er 4 kort tilbage. Så de 4 kort, der er her, det skal gerne stemme med det, jeg vender her. Så det vil være rimelig vildt, hvis jeg vender en 4 her, for der er 4 kort tilbage. Er I klar på det? Bum. Der ligger en 4. Men det var det, drenge og piger, damer og herrer, alle der følger med her på min YouTube-kanal.
Hvis I ikke følger med i forvejen eller ikke har abonneret, så skynd jer lige at trykke på abonner-knappen, så I kan se alle mine videoer, alle de kommende videoer. Like selvfølgelig gerne videoen her, hvis I kunne lide den. Jeg har brugt lidt tid på at lave den, jeg ved, jeg skulle frem og tilbage alle mulige steder for at få filmet de her ting. Og tilføj mig på de sociale medier, så kan I følge med i alt det, jeg går og laver. Brian Brise Instagram. Og ellers så håber jeg bare, at I nyder dagen og får en dejlig dag. Og lad nu være med at lave maveplasker og spille for meget computerspil. Kom ud og rør jer, om det så er fodbold, eller hvad I nu end godt kunne tænke jer. I må også gerne spille computer, men kan I så ikke gøre begge ting? For jeg får rørt jer lidt, og så spille noget computer. Det var det, jeg gjorde førhen. Nu er det kun det aktive. Nu gider jeg ikke alt det computer mere. Vi ses.